Bubu.dk. Drengerøv. Jamen, jeg er Rosenkjær. Og jeg er Harding. Og tilsammen er vi Rosenkjær og Harding. Ja. Og I laver musik? Vi laver musik og YouTube-videoer og angøjler og spas. Jamen, vi gik på sådan en meget seriøs sportsefterskole, hvor vi var de dovne gutter, som ikke magtede at dyrke sport. Og så begyndte vi at lave musik. Og så startede vi med at kalde os MLB. Så skal du så spørge, hvad det betyder. Hvad betyder MLB? Mormors liderlige bryster. Jamen, jeg har altid været meget fascineret af Flemming Bamse Jørgensen. Som, ja. Og han har ligesom bare lavet... jeg er vokset op med ham, fordi min mor hun har været kæreste med ham. Og så har jeg bare været meget inspireret af hans tekster og hans beats. Så derfor minder vores musik meget om Bamse. Hvis man lytter godt efter i teksterne, kan man faktisk godt høre, at vi refererer til ham i mange af vores tekster. Ja. Og sådan noget. Smag på en stjerne og sådan noget, der refererer vi meget til dem. Ja, vi har også lavet en tributsang til ham, da han døde. Ja. Hvile i fred, Bamse. Det gør fyren der. Det gør jeg. Og til at starte med, så hentede vi sgu bare nogle beats, fordi at, det var sgu ikke... Nej, vi har lavet det meste af det selv. Er det rigtigt nok? På, jamen, det var... Sportsefterskolen der. Han introducerede mig for et program, der hedder FL Studio. Og så stoppede han igen, og så blev jeg ved. Og så var han bare ypperdårlig lige pludselig. Og så begyndte jeg at producere Logic, og så lød det lidt bedre. Og så synes vi kunne bruge det til vores musik. Jeg har også lavet, det er mig, der har lavet beatet til Smag på en stjerne, som er en af vores bedste beats. Så det skal du nok ikke sige. Nej, han er bedst. Yes. Vi har jo allerede en sangkarriere, så det er ikke noget, vi kan gå efter. Nej, det er ikke rigtigt noget. Det er meget dumt spørgsmål, det der. Ja, så. Vi er jo større end de fleste i Danmark. Ja, sådan de meste undergrund og sådan noget. Vi er større end dem, de små. Ja. Så på den måde så... Men ja, vi bliver da ved med at lave det her og sådan noget. Så... Jeg har mega meget optur over, at hun vil have en spejder. Det har jeg også, men altså sådan helt videomæssigt og... og beatmæssigt og, alt det der, og sangmæssigt, så er det måske bagerst i bussen. Ja, der rammer vi tonerne. Men ja, vi rammer tonerne rigtig, rigtig godt og flot i bagerst i bussen. Og så, jeg får tit tår i øjnene, når jeg ser den. Ja, men hun vil have en spejder, den nåede jo op og få 500.000 views på min gamle YouTube-bror, hvor jeg så valgte at lægge en masse ting op, som jeg ikke havde rettigheder til. Og så blev den lukket. Så det var lidt ind. Ja. Jeg synes, jeg har nået det, jeg vil. Ja, okay. Men hvad hedder det, angående Rosenkjær Arten, der er vi i gang med at lave noget nyt og sådan noget. Noget med en, der vi kalder Kysselina, som er det, vi er i gang med lige nu. En utrolig flot sangerinde. Ja, som synger vildt godt, så det kan I glæde jer til. Men ellers så tror jeg, der kommer, altså vi laver mere Rosenkjær Harding og sådan noget. Ja. Men jeg ved ikke med Mathias, han laver ellers stadig musik og sådan noget. Jeg ved ikke, hvad fanden det er med. Jeg vil også bare, jeg lever jo allerede af Rosenkjær Harding, så mit mål er bare at blive ved med det. Og så bare fyre et eller andet lort af, så vores YouTube-bruger lever. Så er vi lidt ligeglade med, om det er godt. Ja. Kvantitet frem for kvalitet. Ja. Jamen, han er lige pludselig smidt ud af HG, ikke? Nej, det er jeg ikke. Det er han. Fordi er uddannet? Ja.
Ja, det kan vi godt kalde det. Men vi går på uddannelse for at få vores SU, så vi kan leve i vores penthouse-lejligheder tæt på lange linje. Yes. Som sagt, så var der jo noget Flemming Bamse Jørgensen over det der. Ellers, udover det, så har jeg mega meget optaget over et band, der hedder Fever Ray, op fra Norge. Det har jeg. Og noget Minimal House Og hardstyle, for det minder meget om hinanden. og noget Skrillex. Ej, det er gas. Han er dårlig. Stinker. Ja. Altså, jeg vil sige det på den måde, at det er måske mest 3. klasser. Ja, det er mest 3. klasse, men han har faktisk en meget opturende historie. Det var sådan lidt mærkeligt, fordi at jeg havde ikke rigtig prøvet det der før. Og så var jeg lige nede på banegården, fordi jeg skulle vaske tøj med min lillebror, fordi jeg ikke havde penge til det. Og så nede på banegården, så var der en eller anden dude, der hilste på mig og spurgte om, hey, er du grusen, kan jeg bruge sådan her, ikke? Så sagde jeg, jo det er jeg. Og så var der sådan meget akavet, og jeg håber ikke, du ser det her. Og så var der sådan akavet 10 sekunder, og så spørger man om noget nyt, og hvordan går det så med musikken, og så svarer jeg hurtigt på det. Så nye 10 akavede sekunder, og så svarer jeg på et nyt spørgsmål, og så er der 10 akavede sekunder igen, og sådan det var meget akavet. Og så smuttede jeg videre til sidst, og så gik jeg ned igennem gågaden, og så var der sådan nogle små drenge, der kom over og sagde, er det ikke dig, der er Rosenkjær fra Rosenkjær? Det samme dag. Jo, det er det. Det hele sker inden for en halv time, alt det her. Og så spurgte jeg, om jeg ikke måtte smage deres nødder. Men det havde jeg ikke lyst til, for det var sådan nogle wasabi-nødder, så de ville ret... Ja, de var stærke. Og så gik jeg så videre, så kom der sådan en eller anden tøspige over og sagde, er du ikke Rosenkjær fra Rosenkjær? Så sagde jeg, jo, det er jeg. Og så fik jeg skrevet en autograf, og så gik jeg hjem. Så 3 inden for en halv time. Det er opånd. Jeg vil sige det på den måde, at altså jeg har jo en kæreste, som jeg har nok i, som jeg har skåret et par gange. Jeg har også, han har en fantastisk kæreste, som jeg også har nok i. Så på den måde, der... Yes. Ikke start. Stop med det. I skal ikke gøre det seriøst. Vi har hele markedet, og der er ikke så meget at gøre. I skal fandme ikke gøre det. Vi skal ikke starte. Hvis I prøver at konkurrere mod jer, så slår jeg også, eller slår vi jer. Ja, det er rigtigt nok. Vi led med jer, mand, hvis I prøver på noget. Ja. Så lad være med det. Der er ikke så meget andet at sige. Der kommer ikke noget godt ud af det. Du bliver mobbet og... En beef med os, det er ikke børn. Vi slagter jer. Jeg vil gerne sige skud ud til Whoop Whoop. Hej mor. Og Whoop. Whoop. Så det Whoop, Whoop. Der er DK. Det er drengerøv. Og den er også iPhone-venlig. Det fandt han lige ud af. Så hvis I har en iPhone eller et eller andet smart, så er det whoop-whoop.dk.